Hej alle sammen. I dag vil jeg vise jer jeg vil vise jer, hvordan man kan få et golden apple til at bugge, hvis nu man spiller på en server ligesom den her, hvor man spiser det, og man får ikke nogen af de ting, som et golden apple rigtig skulle gøre, men så kan man bugge det ved at spise et og logge ud rigtig hurtigt bagefter. Det er rigtig svært at gøre, så det vil nok tage et par forsøg, men det kan altså godt lade sig gøre. Vi prøver igen. Håber jeg, den var der. Så skal vi vente, så den kan logge ind. Nej, det var den heller ikke. Ved du hvad? Der må den have været der. Det var fandme hurtigt, det der. Godt, så logger du bare ind igen. Whoopty. Værsgo. Alle resistance og fire resistance, regeneration, alt er der. Så ja, hvis du altså spiller på en server, hvor at golden apples er blevet nerfed, eller gjort dårligere, så kan du muligvis få den her bug til at virke. Det var alt for den gang. Hej hej.